Det var ikke uden dramatik, at den gamle telefonkiosk på Christianshavns Torv åbnede den 1. april efter at have været lukket i mands minde. Men nu er der altså begyndende liv i den igen, og åbningen af kiosken er det første synlige resultat af den såkaldte torvgruppes arbejde med at få nyt liv på det torv, som de fleste ikke synes er særlig spændende at opholde sig på. Og der er store planer undervejs, så åbningen af torvkiosken var kun første trin på vejen. Vi har drikkevarer her, ølvand og diverse sodavand og kaffe og te. Og så har vi også is. Og folk de kan sådan set gå hen til pølsevognen og tage en hotdog med herover. Det har vi ikke noget problem med. Eller de kan gå ind og finde sådan en sandwich inde i brugsen. Så man kan tage sin egen mad med. Det har vi jo ikke her. Det her det er en del af det, vi kalder for Torvnetværksgruppen. Vi er så frivillige, der har med kiosken at gøre. Og vi forsøger så at holde åben så tit som muligt. Og det er virkelig for, at vi vil forsøge at give lidt liv til det her torv igen. Så kiosken har vi udtænkt på den måde, at den serverer drikkevarer. Og så kan folk købe mad rundt omkring og sætte sig ned og spise. Og så købe nogle drikkevarer her. Så det er sådan set et slags traktørsted, kan man sige. Men den er vel 100 år gammel, den historie omkring kiosken her. Og det er jo en telefon- og aviskiosk. Og jeg tror, der er 10-12 stykker af dem i København. Og det her, det er så den mindre model af dem. Og den har fungeret jo i årtier, men har så de sidste 10 år her været mere eller mindre lukket hele tiden. Og der har vi så fået en mulighed for at åbne den op igen, og så køre den fuldstændig på frivillig basis. De første telefonkiosker i Danmark blev opstillet i 1895. Det var Københavns Magistrat, som gav tilladelsen til at opstille dem til aktieselskabet Københavns Telefonkiosker, og foruden muligheden for at ringe fra dem, var det også tilladt at klæbe plakater op på dem. Selskabet eksisterede helt frem til 1980, hvor det gik konkurs. Her ses kiosken på Sankt Hans Torv. Vi er en gruppe af lokale foreninger og folk, der har rodet i engagement på Christianshavn, og folk fra lokaludvalget, som startede med at mødes for 2,5-3 år siden og snakke om, hvad kan vi gøre ved torvet, så det bliver hyggeligt for os alle sammen. Og så indledte vi et samarbejde med Freddy, som har kiosken. Og så kom det lidt bag på os, at vi faktisk skulle var et krav fra kommunen, at vi skulle, hvis vi skulle gå ind i det samarbejde, så skulle vi åbne 1. april. Så meget af vores tid er ligesom gået med det. Og få det op at stå. Der er en, der har haft den, som ikke magtede ligesom at holde den åben. Og så har vi lavet en aftale med ham, fordi han har faktisk forpakning af den her kiosk. Og han har så stillet den til rådighed til netværket, så vi så kan bruge den som del af vores idé omkring det her torv her. Jeg har meldt mig som frivillig til den her lokal aktivitetsgruppe, fordi jeg synes, det er en sjov idé, og jeg synes, der mangler noget liv på noget andet liv på torvet. Og hvis man kigger rundt omkring i København, så er der masser af andre pladser med caféer, hvor man kan tage sig en slapper og en kop kaffe eller en kold øl. Men det kan man ikke her på Christianshavns torv. Så derfor meldte jeg mig til gruppen, da jeg hørte den eksisterede. Og så har vi jo alle mulige forskellige baggrunde. Jo. Der er folk, der er pensionerede, og der er andre, der arbejder, og fælles for os alle sammen er jo, at vi gerne vil have et aktivt torv på Christianshavn. Og man behøver for øvrigt ikke at bo på Christianshavn for at være med i det her. Det vi håber på, det er, at folk tager sig et lille pusterum, når de er inde og handle i nogle af de her forretninger, der ligger omkring her i sommerferieperioden, eller i sommerperioden. Ja, og så håber vi selvfølgelig på, at vi bliver lidt mere kendte, og folk på et tidspunkt finder ud af, hvornår vi åbner og så kommer. Altså simpelthen planlægger, at de lige vil tage sig en kop kaffe inden eller efter de har været inde og handle.
Jeg tror, det kommer til at betyde rigtig meget, fordi der kommer til at... Altså, lige nu ved folk ikke rigtig så meget om den her kiosk. Og vi har jo ikke faste åbningstider, desværre. Så vi er stadigvæk i den her indledende fase, hvor vi skal forsøge ligesom at være her, og så kan folk se, at vi er her, og så sætter man sig ned. Men det ideelle vil jo være, at man aftaler at mødes op for kiosken, når den åbner på en eller anden dag. Ikke? Lige nu har vi det sådan, at vi er her i hvert fald om tirsdagen og om lørdagen. Og så vil vi godt have, at vi også kunne være her om fredagen, for eksempel. Men tanken er ikke at have åben hver dag. Jeg tror og håber på, at kiosken kan være med til at gøre, at det bliver et sted, hvor folk sætter sig ned og har lyst til at være. Det må meget gerne give overskud, men altså, og så vil jeg sige, hvis det giver overskud, så vil overskuddet gå til at forskønne torvet med. Så det er sådan set målet, kan man sige. Men først og fremmest er det jo, fordi vi synes, at det er ærgerligt, at vi har en så flot kiosk stående, der ikke er åben. Så det i første omgang vil vi bare gerne have, at den er åben. For ligesom at vise, at der kan ske noget på det her torv. Så kommer der forhåbentlig nogle forandringer på det her torv, som så vil være med til at booste den her kiosk også. Arrangementer har vi jo kørt nu på anden sæson, hvor vi sidste år var det hver mandag, i år er det hver tirsdag fra 17 til 18 med et eller andet. Dans eller skakturnering havde vi i tirsdags, musik osv. osv. Og det har faktisk været en rigtig succes. Og på tirsdag har vi jo fællesspisning. Christianshavnerne spiser på torvet. Det har vi også gjort nogle gange, to gange sidste år, og nu skal vi lave to gange her, eller anden gang her i år. Ikke? Og det er for ligesom at få Christianshavnerne generelt med på en tanke om, eller ideen på, at vi kan lave et rare torv for os alle sammen. Jamen, med det her meget simple opsætning, kan man sige, med fællesspisning, så har vi bare forsøgt at sætte sådan en positiv fokus på Christianshavns Torv som et samlingspunkt for at sige, at her der kan man mødes med sin medbragte mad, sådan meget simpelt, og for at vise, at torvet kan bruges til meget andet end det, der har været brugt til de sidste mange år, hvor det egentlig bare har været sådan en transitzone af trafikanter og forbipasserende, som skal til og fra Christianshavn. Så ved at få en spillemand herud og invitere Christianshavn til at møde op i aften, så har vi bare lavet noget meget simpelt, men forhåbentlig med en effektiv virkning. Ja. Det er jo svært at sige. Vi havde egentlig tænkt, at vi ville bestille borde til omkring 100, men jeg vil sige, at jeg var glad, da de første fire mødte op. Så alt er en succes, synes jeg. Det er første gang, vi gør det. Og jeg synes, at det ser rigtig hyggeligt ud. Jeg kan mærke, at der er mange forskellige Christianshavner, der mødt op. Og at folk sidder skulder ved skulder med deres medbragte mad og hygger sig. Så jeg ved ikke lige, hvor mange der er kommet, men i mit skud er 30-40 stykker. Det håber jeg. Altså, jeg synes, at det her har vist allerede nu at være en succes, så det måske er noget, man kunne gøre et par gange om året, også når det er koldt. Ja. Hvad har torvgruppen af tanker omkring torvgruppen? Jamen indtil videre tror jeg egentlig mest, der er handlet om at samle en masse borgere og ligesom blive lidt klogere på, hvad er det, vi ønsker, men hvad kan vi også selv gøre? Jeg tror, det er meget nemt at sidde og drømme om rent politisk, hvad man godt kunne tænke sig, men spørgsmålet er, om der er penge til det og opbakning politisk set. Men vi kan jo også som borgere selv gøre noget. Det er fx som i dag at møde op og bakke op om et lokalt initiativ. Ja, så forhåbentlig kan det blive til meget mere, men jeg regner og håber med, at det er noget, vi gør i fællesskab, og at det er Christianshavnen, der er med på en forandring, og det ikke er noget politisk oppefra og ned, men omvendt. Tanken er sådan set ikke, at vi skal lave mad på noget tidspunkt. Vi kunne eventuelt måske finde på at lave nogle små retter, der kan færdiggøres herinde, men det er slet ikke vores mål. Vi kunne måske også, at vi har nogle planer om, man kunne lave noget pop-up servering af noget mad. Vi har et godt samarbejde med de fleste af de forretninger, der ligger rundt omkring her. Og vi har været rundt og snakket med dem alle sammen om, hvad ideen med det her er. Og de støtter alle sammen op omkring det. Og vi har en rigtig god støtte i Brugsen derinde, som så også, hvor vi også køber nogle af de varer, vi sælger her. Vores tanker går meget længere, og vi har også kommunikeret med metroselskabet. Fordi en af de ting, vi også prøver på, det er at få den der genetableret den fornemmelse af, når man kommer kørende over Knebelsbro, så kører man ind på et torv.
Lige nu der står der sådan en mur af en kaffevogn, en pølsevogn, en blomsterhandler, det der læskur og glastårnet og toilettet. Så du oplever ikke torvet. Glastårnet har metroselskabet på vores henvendelse svaret, at de vil overveje ikke at genopføre det, når det stormflodssikre her næste år. Så det er det første step på vejen. Så vil vi at lave en skrivelse til kommunen om placeringer af salgsboder. Men vi har en tegning på kiosken af drømmen, som faktisk også er en indstretning af Torvegade og indskrænkning til to kørebaner. Sådan så torvet ligesom er fra lavkagehuset til brusen. Det får vi nok lidt kamp til stregen for at få gennemført. Men i hvert fald er på den indsnævret, sådan så der også på den anden side af Torvegade op mod lavkagehuset kan blive noget beplantning, og som de har gjort der på Amagerbrogade også. Så vil vi gerne have mere grønt og en eller anden form for rumopdeling. Vi har en med i vores forening, som har nogle idéer om nogle højbede, der ligesom kan flyttes rundt på og laves til forskellige rum, alt efter hvad for arrangementer der er her. Ikke? For eksempel ville det være fedt bare lige at have en lille kasse stående her, og en lille en her til at indikere, at nu har vi lige det her kioskrum her med bord og stole. Og i andre situationer kunne de være stillet op anderledes. Ikke? Så vil vi meget gerne finde en løsning på alle de cykler, der er her. Vi vil meget gerne have alle de handlende op mod brugsvæggen, sådan så de vender ansigtet ud mod torvet, og ikke som nu står med ryggen mod torvet og vender ud mod gaden. Ikke? Det vil åbne torvet. Nogle af os har en drøm om at få grønlænderstatuerne flyttet tilbage til deres oprindelige plads ude på midten af torvet, fordi de forsvinder lidt op af husvæggen. Også for at understrege, at her er et torv. Den helt store hurdle, det bliver nok den sidste kant på muren ude mod vejen, nemlig toilettet. Det vil vi meget, meget gerne af med. Vi synes, det er vanvittigt grimt at sætte en prop i udsigten indkigget til torvet. Og i stedet for at erstatte med to, et på det hjørne og et over ved kanalen, af de runde, blå kommunale toiletter. De findes jo meget mindre og meget smukkere og runde. Og også her på det her torv, med alt det, de udfordringer, vi har her med folk, der opholder sig her. Der er det der et WC, som man kan overnatte i. Det kan man ikke i de små. Altså, vi kan ikke få frivillige nok. Det er vores problem, for vi kan ikke. Altså, vi har ikke nok til, at vi ligesom kan holde nogle faste åbningstider. Det er én ting. Altså, hvor mange er vi omkring det her? Vi er måske 25 mennesker lige nu. Man kan melde sig ind i kiosken, eller i torvenetværksgruppen, og det er der også en del, der har gjort. Men man behøver ikke at være aktiv frivillig. Så jeg vil sige, at vi er måske en 10 stykker, der er aktive omkring det her. Det er træning på jobbet. Der er ikke nogen oplæring. Det er jo ikke så voldsomt kompliceret. Vi tilbyder en kop kaffe, en kold øl, et glas vin, is og vand, solavand. Og så har vi en dankortmaskine og en kaffemaskine. Og det er jo, ikke raketvidenskab som sådan. Altså, det tror jeg, de fleste kan finde ud af. Så man behøver ikke at have nogen form for træning. Engagement, initiativ og proaktivitet i virkeligheden, ikke? At du vil være med til at gøre noget. Altså, hvis du har viljen og lysten, så er det virkelig de bedste kvalifikationer, vi kan få.